Hvor vi optager til YouTube? Hvad skal du med det? Okay, første pakke, der er fucking coins. Det er altid okay. Skal rette på transe-listen. Og jeg får. Men lige kan gik lige ud i køkkenet med min mor. Lort igen. Ferien er slut nu, så jeg kan ikke uploade lige så meget. Hvem er Sufi? Kan man aldrig finde noget godt i packs? Grunden til at den loader pakken er fordi jeg får bolle i den. Åbenbart ikke. Men jeg fik McDonald's. Jeg havde ellers deres mad. Fuck. Igen, kan man ikke bare få noget godt? Opdaterer butikkens varer. Hvad snakker du om? Jeg tror, at jeg tror, fordi den opdaterer butikkens varer. Så er det på et tidspunkt, så er det ikke bare købt køjs.
Kruger the cow stuff for double cards. Sådan like Kruger the cow blandt hjem, så sender de en e-mail, der er det der. Så logger man ind, og så er der 5 millioner. Jeg kunne sige, at min svar.